Hej alle sammen, velkommen til Aarhus Dødjump og Bike Park. Det er et stykke tid siden herude, men der er faktisk sket en hel del herude. Og i dag, der står den på, at vi skal lave drops. Det er en lidt stor operation, så det er faktisk ret fedt. Og området herude, det ser selvfølgelig, det er svært at danne sig et overblik, men vi tager lige rundt lidt senere. De nye linjer herovre og så videre. Men i dag, vi har fået Mathias med på holdet. Kan du lige sige pænt goddag? Goddag. Og vi skal lave drops i dag. Skal det. Og det er faktisk nogle ret godt i stand badebroer, vi har fået. Så der kommer et lille, og så kommer der sådan et mellem, som også bliver lidt fly-out, snakker vi om. Og så det helt store, som det var højt, som bliver godt. Og det er egentlig det, som det mest skal gå med i dag. Så skal vi under kigge på, vi ellers har forladet sidste år og i den her sæson. Så lad os komme i gang. Til at starte med skulle vi have dropsene placeret. Det var faktisk overraskende svært, fordi de jo gerne skal føre videre ned på linjerne, som er nede i selve bikeparken. Prøv at se, ideen her, det er 3 drops. Det lille her, mellemstore og det høje. Det høje det kommer til at gå over på den, I kan se derovre, hvor der er en casepad, eller man kan køre ved siden af. Så er det de 2 her ved siden af, så vi faktisk vil sige, enten så kan du køre ned i midten af dernede, eller der, hvor de står nede og leger, så kan du faktisk køre ind på hoplinjen dernede, og så på den måde ligesom flette ind og bruge farten. Så det er egentlig bare nogle alternative sjove åbninger. Man kan så også bare gøre det, at man kører ud over her, stopper dernede, hvis der ikke er nogen baler, og så kører hurtigt op igen. Og på den måde, så kan man faktisk bare ligge og øve sine drops, og det har jeg savnet her i hvert fald. Det bliver så fedt. Kan man se, det er altså teknik. Hvad siger vi her? Hvad skal den være? Sådan noget mellem 25 og 30 grader. Det er altså smart, det der. Så vi skal tage en masse jord hernede, flytte det herop, så det bliver mere stejlt, kan man sige. Og så fjerne det gamle berm dernede, så det bliver smooth landing. Det sjove er, når man bygger spor, så bliver jeg hver eneste gang overrasket over, hvor meget hårdt arbejde der egentlig er i det. Så derfor de rigtige værktøjer er super vigtige, men også de rigtige folk, det her med, at alle er klar på at give en hånd med. Ligesom de unge gutter her, der bare gav den fuld gas og fik gravet den her rigtig, rigtig gode landing her. Så selvom du måske ikke er den allerbedste med værktøj, så kig ud alligevel, fordi enhver hjælp er altid værdsat, og det er faktisk det, der mangler rundt omkring i Danmark. Det er flere frivillige hænder til sporbyg. Prøv lige at se der, bum, så er der altså blevet kommet ben på. Og så lige en opkørsel til den. Det ser jo ikke helt dumt ud, det her. Det ser godt ud hernede. Så har vi jo næsten lavet vejen klar. Og så skal jeg også lige skynde mig at sige tak til Revolution Race, som faktisk er med til at sponsorere den her video, og det her mega fede sæt tøj her, netop til en sporbyg eller outdoor, hvad det nu er til. En Tornado hoodie, som egentlig ret varm, men også dejligt ventileret her. Masser af lommer til snacks. Og vi ved alle sammen, snacks det er faktisk ret vigtigt, specielt når vi er ude at lave sporbyg eller ude på sporene generelt, ikke? Og der er det her forstærkning her, der gør, at de ikke bare bliver flået op. Vanvittig fed hoodie, en af mine favoritter i hvert fald. Og det samme vil jeg egentlig også sige om bukserne her. I en lækker, fræk kakkefarve, også fra Revolution Racer. Dejligt forstærket her foran, men det vigtigste her, stræk, når vi skal ned og grave, eller vi skal ud og cykle osv. Og igen, masser af lommer, ventilation i siden, så man faktisk ikke oversveder sådan en, jeg vil jo egentlig gerne kalde det sommerdag, men det er jo ikke rigtig sommer, det ved vi udmærket godt. Men det vigtigste er masser af lommer til snacks. Så tak til Revolution Race for at hjælpe med at sponsorere den her video. Og hvis du også gerne vil have fat i noget lækkert outdoor tøj, så kan du faktisk bruge min rabatkode CMCB15. Gælder fra i dag og en uge frem, så du skal være hurtig. Og videre til næste del, at få banket de her metalspyd i, så vi selvfølgelig også sikrer os, at vores drop det står lige. Var det nemt, spørger du? Til alle jer, der tror, det er nemt at grave drops. Det er det satme ikke. Undskyld, man bander lidt. Det der med at få det til at være helt lige, og det er lidt mere, der er lidt mere arbejde i det, man lige tror. Måske lidt bøvlet i det. Men det bliver også rigtig, rigtig fedt, når man lige kan ud over der. Så er der pæle i. Det er ikke fordi, det gik let. Skal vi ikke sige det sådan? Det er jo ikke bare lige at hamre i. Det er super nemt. Ja, super nemt. Og så er der en til. Den klarer vi lige. Men der er også en god flok dernede nu, så nu skal vi faktisk bare have den vendt. Og så er det moment of truth, det her. Men det spørgsmål er, hvor let pæne de går i der, altså om det bliver værd. Ja. Jeg tænker, det skal nok blive. Vi bygger aldrig sådan nogle drops igen. Skal vi... Jeg tror, vi skal prøve. Det tror jeg faktisk, det er fint. Ja. Ja, hvor mange har vi nu? 2 i midten. 1, 2, 3. Kan jeg få en hammer? Ja, vi nørkler lidt frem og tilbage, men til sidst så lykkes det rent faktisk at få alle benene ned i de her metalspyd. Det var lidt besværligt, skal vi bare sige det sådan, men hvor der er vilje og hammer, der er altså også vej, og prøv nu lige at se her. Bum.
hævet. Så skal der bare laves landing hernede også. Og så begynder det at se meget fornuftigt ud, ikke? Lige under 1 meters højde. Det er altså godt det der. Yes, one down. Nu har vi allerede opskriften varm i fingrene, så derfor så hopper vi videre til det næste og større drop/flyout, som kommer til venstre for det andet. Det ender med at blive en ordentlig krabat, det her, prøv at se. Skal nok lige hæves lidt op, og så landingen dernede, så kan man køre videre over den, eller ud i midten der. Den bliver sort. Den er købt. Bum. Så kom det op. Skal lige skrues til. Og så skal landingen selvfølgelig også laves, fordi nu lander du selvfølgelig ned i en trillebør lige nu. Eller så også ned i et hul. Alright, så langt, så godt. Så er det tid til at teste, og vi sender selvfølgelig de unge gutter ud over her. Så er det test. Ja da. Ups. I får et lille perspektiv her, selvom landingen overhovedet ikke er klar her endnu. Så vil jeg jo lige prøve den alligevel. Respekt. Makes it look easy. Sådan. Nå, det var jo rimelig vel afsluttet det her, og vi er ikke helt færdige. Det kan køres, det der med god vilje kan køres, hvis man lander nede på landingen, som jeg kunne se der. Og I er meget velkommen til at komme ud og prøve det, og komme ud i Aarhus Dirt Jump & Bike Park lidt mere herude. Der kommer også et helt lille et herover til venstre herover, til de helt små, til begynderne og så videre, så det bliver rigtig, rigtig fedt. Men vi skal lige have de sidste på plads her. Kommer der lige en. Ja der. Den var hård, den der. Sådan. Der skal jeg lige lave landing til. Men ellers så vil jeg sige tak fordi I så med, og tak til Revolution Race for det her sindssygt lækre tøj. Og husk, hvis du også skal have et lækkert tøj for dem, så kan du hoppe ind og bruge min kode CMTB15. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video.